jeg gerne lægge en til. Another one. Jeg kunne næsten fornemme det. Det kilder. Du fjernede ikke rigtig på stolen der. Der var noget mere. Der er sådan en itch. Kan du prøve at køre sådan en lys ind? Agtigt. Ja. Bare, altså, det skal bare matche. Ja. Nå, ja, sådan noget der. Ja, det skal bare matche det der. Det var jo godt. Det får vi til. With some production magic from the very man himself. Oh, stop it. Stop it. Hvis der er endnu en. Another one. Jeg har en t-shirt med, hvor jeg står der. Så mener jeg, at det er Fuld merch. Også kasket. Ja, endnu en. Another one.